BI startede jo oprindeligt som primært finansiel rapportering. Det kom her for 15-20 år siden for alvor, hvor man opdagede, at vi havde gode ERP-systemer, Navision, AXE, hvad man jo brugte, men de rapporteringsmuligheder, der lå der i, var ikke egnet til at bruge bredt i organisationen. Så de første BI-løsninger, det var finansiel analyse og rapportering. De her ERP-løsninger, de er jo karakteriseret ved, at bogføringsloven og en hel masse anden lovgivning gør, at de er egentlig bør være ret ens. Det var de alligevel ikke dengang. Og det hænger sammen med, at de blev installeret lokalt. Man lavede de tilretninger, man nu havde brug for. Det kan være, at man havde lejemålsadministration eller andre behov, der gjorde, at man tilrettede sin Navision. Og det gjorde, at for sådan nogen som os, der kom og lavede BI, der var det egentlig et kundespecifikt projekt stort set hver gang, for de enkelte instanser i ERP-systemerne var aldrig ens. Så er der sket to ting i mellemtiden. Det ene er, at der har været et pres fra kundesiden for at ensrette de her systemer, så det er billigere og lettere at komme i gang. Den anden væsentlige ændring, der har været, det er, at cloud-teknologien har gjort, at man kan tilbyde standardprodukter hurtigt og let og billigere. Og det gør, det har jo ikke fjernet kundernes behov for at tilpasse løsningerne, men i stedet for, at man tilpasser kernesystemet, så tilpasser man i form af, at man tilkøber apps, eller man konfigurerer sine kontoplaner, så det giver mening. Så for os, der laver BI oven på løsningerne, der har vi nu den fordel, at de er langt, langt mere ens. Og det gør, at hvor vi for 15 år siden altid lavede løsningerne kundespecifikt, så laver vi dem i dag. Så har vi da mulighed for at lave standardløsninger, der kan bruges af rigtig mange kunder. Det gælder i særdeleshed ERP, det gælder også CRM, og det kommer gradvist på flere og flere af de kildesystemer, som vi ofte møder derude. Så vi er gået fra en virkelighed, hvor vi var nødt til at lave vores løsninger kundespecifikt, til at vi også kan vælge at lave en standardløsning, som er prisstærk og let at komme i gang med. Det får man ikke gratis. Der er trade-off i det her, og det er den, vi lige indledningsvis skal beskæftige os med. Og jeg vil lige dele min skærm et øjeblik. Det vi kommer til at tale om, det er, hvordan man teknologisk scoper sin løsning. Vi kommer ikke ned i tekniske detaljer, men vi vil tage lidt ind til at sige, hvornår skal man kigge den her produktvej, hvornår skal man kigge det, som vi kalder en enterprisevej. Så kommer vi til at tale om indhold i BI-strategien. Det gik lidt stærkt. Vi kommer til at tale om indhold i BI-strategien. Og det er rigtig meget af vores erfaringer og observationer, som vi prøver at dele her til forhåbentlig genbrug for mange af jer. Så kommer vi til at tale om boosters. Det er et nyt koncept, vi har lavet, fordi vi har kunder, som oplever, at det er en specifik ting, der driller rigtig meget, og det mener vi, at vi kan lave nogle boosterforløb på, som accelererer. Og så har vi prøvet at samle de vigtigste ting op i seks gode råd til sidst. Jeg nævnte det her med Enterprise BI. Der er sikkert nogle af jer, eller mange af jer, der har set en tegning, der ligner det her før. Det her, det er en konceptuelt, der er det en enterprise BI løsning, det vil sige en generisk platform, som kan rigtig, rigtig mange ting. Det er med vilje, at der ikke står cloud eller on-premise eller noget andet her, fordi konceptuelt er tænkningen egentlig den samme. Man har et antal kildesystemer ude til venstre. Det kan godt være standardsystemer, det kan også være helt specifikke løsninger, vi laver til alting fra jernbanehændelser til fuldstændig standard Navision. Kildesystemerne har vi ude til venstre. Vi læser dem ind i et staging area. Derefter begynder vi at lave alt det, man laver omkring et data warehouse. Og alt det, man laver her, det er datavask, det er databerigelse, det er kvalitetskontrol, det er forberedelse og organisering af data. De fleste af enterprise-løsningerne, vi har, har noget, som vi lidt simpelthen her kalder manuel data. Det kan handle om databerigelse. Det kan være, at man i sit ERP-system har en projektdimension, men man vil gerne i analyser kunne udstille, hvem der er projektleder på et givet projekt. Så kan vi lave et par hjælpetabeller, hvor vi vedligeholder projektledere og knytter dem til projekter, og vi kan bygge noget historik på det også. Det er et meget simpelt eksempel. Der findes også nogen, hvor kunder mapper kontoplaner op, fordi man ikke har fået dem vedligeholdt ens i for eksempel et tidsregistreringssystem og et ERP-system. Nogle af de lidt mere avancerede anvendelser, vi har, det er blandt andet hos NGO'er og hos nogle offentlige kunder, det er segmenterings- og risikomodeller. Segmenteringsmodellerne kan handle om, at man vil gerne lave churn analysis. Kan vi holde øje med, hvilke medlemmer, der melder sig ud af fagforeningen for eksempel? Kan vi holde øje med, hvilke kunder vi taber? Er der noget, der karakteriserer dem, og kan vi bruge det i en CRM-indsats for eksempel? Så laver vi segmenteringsmodeller. Vi har også kunder, som har risikobaseret tilsyn. Dem har vi to af, og der har vi så bygget risikomodeller ind i deres warehouse.
Grunden til, at jeg specifikt nævner den, det er, at det er for mange af de her kunder et stort value add. Altså der, hvor man alternativt skulle ud og have en egentlig applikation, altså vi faktisk løse det som en del af sådan en enterprise B-løsning. Det næste lag er udstillingslaget, og her klargør vi data til analyse og rapportering. Det vil sige, at vi putter dem i kuber. Mange af jer kender sikkert kubebegreberne. Nogle gange er det faktisk en anden måde, man gør det klar på, men vi sørger for, at de mennesker, der sidder og laver analyser og rapporter, får lettere ved at gøre det. Det bliver lidt drag and drop, ligesom man kender det fra en pivot-tabel i Excel, men vi har forberedt alting, enten inden for systemer eller på tværs af systemer. En anden ting, der ligger i det her, det er, at vi allerede her har forholdt os til en sikkerhedsmodel. Det kommer lidt tilbage til siden af. Yderst til højre, brugergrænseflader. Vi plejer at sige, at der er minimum tre slags kommunikation i en B-løsning. Rapporter, altså den i anførselstegn lidt gammeldags måde at kommunikere lange rapporter, typisk listeform. Det er stadigvæk relevant i nogle tilfælde, så de indgår. Analyser, typisk flere objekter samtidig på skærmen, der agerer i forhold til hinanden. Det er rigtig, rigtig meget af anmeldelsen. Egentlig dashboards, som er KVI-rapportering, for eksempel til en topledelse. Og så har vi flere og flere kunder, der vælger at udstille data på deres hjemmesider. Det her det er det traditionelle, konceptuelle approach, og som nævnt, det er ligegyldigt, om det er i skyen, eller det er på jeres egen server. Det er, som man traditionelt laver en BI-løsning, og for rigtig mange stadigvæk den måde, det giver mening. Det, der karakteriserer de her produkter, som jeg nævnte før, det er så, at dels har vi strøget nogle systemer ud til venstre, fordi produkterne er lavet på de systemer, der er almindeligt udbredt og ens. Lige nu for os Navision, Business Central og Dynamics CRM. Der kommer flere over tid. Det er noget, vi kigger på. Der er to grunde til, at vi kan lave det her billigt. Den ene ting er, at vi laver det som en specifik løsning på for eksempel Business Central. Og det vil sige, at flere af de her lag, der ligger i en traditionel enterprise BI-løsning, de udgår. Vi behøver ikke at have et staging area, vi behøver ikke at have al den omfattende udvikling, der ligger i et data warehouse. Så vi har dybest set nærmest en kube, vi bygger on the fly ude til højre, og så kan vi jo benytte de samme brugergrænseflader, som vi kunne på enterprise-løsningen, hvis vi ønsker det. Det er den ene grund til, at det er billigere. Altså det her med, at der er langt største delen af det konceptuelle data warehouse, det behøver vi ikke. Den anden grund er, at vi typisk tilbyder det her som en cloud-løsning. Og det vil sige, at for os er det meget lettere for op at køre. Det er risikolavt. Det er prissat meget stærkt. For at give et par eksempler. Vi har størstedelen af vores leverede timer på enterprise, men vi har klart flest kunder på produkter. Og de kunder har typisk en eller to kuber. Det kan være en Navision finanskube, en Navision salgskube, eller det kan være en CRM-kube. I de her standardprodukter indgår også en standard rapportpakke, som for rigtig mange kunder med lidt tilretning er dækkende til for eksempel den finansielle opfølgning. Og det vil sige, at vores formål er at lave en plug-and-play oplevelse af det her. Og sådan bliver det også modtaget af kunderne. Typisk prisniveau er 4-5.000 kroner per måned, så i forhold til at bygge sin egen løsning, så er det her et risikolavt og prisstærkt alternativ, men der er det her trade-off, jeg nævnte. Vi kommer ikke til at lave de her avancerede manuelle berigelser af det. Så det er billigt, det er let at komme i gang, der er trade-off. Jeg kommer tilbage til det her i forhold til scoping allerede nu. Så vi har øverst de to hovedtyper. Vi har Enterprise BI, som er, her skal man forstå det som en platform, en generisk platform, hvor man kan lave al den dataforberedelse og behandling, man vil. Det er også et projekt. Her laver vi en plan sammen med kunden, og vi laver estimater. Vi har jo et kunder, der selv har BI-ressourcer, hvor vi så arbejder sammen. Vi er også nogen, hvor vi leverer det hele, men det er konceptuelt et projekt. Og det er en kundespecifik løsning. Produkt BI, jamen det er en service. Det er noget, man køber og bruger. Hvis man har brug for det, så kan man købe det, vi kalder et unbox-forløb. Det vil sige, hvis man selv vil arbejde videre med analyser og rapporter, har brug for, det kunne være undervisning i det, eller man har måske brug for at købe de første 10 timer til et eller andet, så gør man det med et unbox-forløb. Den, jeg særlig vil nævne, det er den, vi kalder Product BI Plus, som står nedenunder. Den er lidt speciel, fordi det, der jo er sket for os over tid, det er, at mange af de kunder, som har tænkt, at for os er det eneste rigtige, det er sådan et produkt. De kommer så et halvt år efter og siger, nu har vi styr på vores finansielle rapportering, men vi vil så gerne have udstillet data fra Trustpilot sammen med vores klinikker. Vi vil gerne have nogle kundevurderinger ind fra Google. I det hele taget lige det der lille value add, som gør, at værdien bliver så meget større. Stadigvæk kunder, hvor man vurderer på længere sigt, jamen, vi er ikke i et enterprise behov. Vi kan stadigvæk tage afsæt i det her produkt, men vi vil gerne liste det andet ind ved siden af. Og det begynder vi at lave en del af. Det, der er vigtigt at forstå, når man gør det der,
det er, at det er stadigvæk ikke en enterprise-løsning. Vi begynder ikke at lave meget avanceret databerigelse og validering på tværs, men vi kan sagtens liste for eksempel Trustpilot data ind og udstille dem på de enkelte klinikker, for eksempel, som kunden måtte have. Så det, at man vælger en produkttilgang, er ikke det samme som, at man aldrig kan lave andet end produkter. Man skal bare være opmærksom på, at der er nogle begrænsninger. I det her produktkøb, der ligger nogle begrænsninger af den måde, de laver på, og det, der ligger ved siden af, bør man prøve at holde simpelt, fordi ellers burde man måske have lavet en enterprise-løsning fra starten. En sidste kommentar i forhold til det her, det er ordet enterprise. Vi ved, at folk har det med, når vi bruger det her begreb og siger, så er det jo nødvendigvis kæmpestort. Det er mange, mange tusind timer, måske 10.000 af timer over tid. Og det har vi også en del kunder, der er. Men den mindste enterprise-løsning, som jeg har været med til at implementere, 225 timer. Det var en offentlig kunde på et tidsregistreringssystem. Og det, som var situationen, det var, at de vidste, de skulle have lavet den her analyseplatform på deres tidsregistrering. De forventede, at de skulle have lavet mere, så de ville have lavet det som generisk platform. Så de var i produktion på 125 timer, og så blev de i øvrigt nedlagt bagefter. Så det blev ikke til mere. Men det er enterprise, det er en konceptuel approach i forhold til et langsigtet behov. Det er ikke størrelse, der gør om det enterprise eller produkt. I forhold til, hvad man så i sidste ende skal have. Nu er vi startet med at scope vores strategi og sige, går vi en enterprise-vej, går vi en produkt-vej, eller har vi lige et eller andet indimellem? Den anden ting, som jeg lige vil nævne, det har ikke så meget at gøre med selve udarbejdelsesstrategien, det er, at selvom man ikke går produktvejen, så er det sådan, at teknologien omkring BI er generelt modnet. Og det er faktisk ligegyldigt, om man taler cloud, eller om vi taler om en løsning, man selv har liggende på en server hjemme hos sig selv, altså on-premise, eller hos en hostingleverandør. De tools, som bruges for eksempel, eller primært i forhold til Microsoft, hvor vi primært arbejder, hænger bedre sammen i dag, og det gør, at kompleksiteten teknisk er reduceret. Og det gør også, at hvor en BI-strategi for 10-15 år siden kunne være 100 sider bare omkring teknologi, så er det altså ikke der, vi er i dag. Det er slet ikke det omfang, der er brug for. Så vi kan scope i en retning, og uanset hvordan vi gør det, så er den tekniske udredning ikke så kompliceret, ikke så omfattende, som den var for nogle år siden. De observationer, vi har i øvrigt, det er, og det gælder uanset størrelse det her, at vi synes, der er kunder, der i højere grad burde besøge deres forretningsmål. Lad os tage eksemplet med den her standardkube på Business Central. Den køber man måske, fordi kontorerne er ærgerlige over, at de ikke har gode standardanalyser, og de vil øvrigt gerne kunne lave deres egen, og det er for begrænset, hvad de kan i Business Central. Det er jo en fin motivation af, hvorfor man køber sådan en standardløsning, men når man gør det, så bør man jo spørge sig selv og sige, hvis vi nu gør det her, er der så andre brugere, vi faktisk skal stille til frisk? Kan vi lave en bedre standardrapportering til vores projektledere? Det kunne være et eksempel. Jo større løsning bliver, jo mere kompleks bliver det her selvfølgelig, men uanset hvor lille den er, og det er sådan set vores hovedpointe, så giver det altså mening at besøge det her upfront, fordi så får man den her indledende afklaring, der siger, jamen det er nok produkt, men vi vil faktisk gerne have lidt mere med næste år, og man får også en bedre værdiskabelse i sin organisation, fordi man har fået høstet nogle gange nogle lavt hængende frugter, som man ellers kan overse. En anden ting, som vi observerer, det er compliance. Altså det her med, at vi lovmedholdelige lever vi op til databeskyttelsesloven, CBR-loven, forvaltningsloven, hvis vi er en offentlig myndighed, og en markedsføringsloven kan også være spillet, og sådan set masser af lovgivning på området. Og det bliver typisk set, kan vi se, som om, at enten er det her meget, meget stort, og det kan det være et enterprise-projekt, eller også er det ikke nødvendigt. Og den sidste er noget skidt. Og for at give et lavpraktisk eksempel, så har vi overtaget to kunder fra andre, hvor vi startede med at kontrollere deres posteringstekster, altså deres bogføringstekster i økonomisystemet og deres tidsregistreringstekster i deres tidsregistreringssystem. Og der konstaterer vi for eksempel, at der kan være en bogholder, der har bogført en omkostning, hvor der står psykologbistand til Hanne efter graviditetsbetinget sygdom. Og det er i forhold til databeskyttelsesloven en personfølsom oplysning. Den må ikke deles til andre end dem, der strengt taget har brug for den. Og det betyder, at selvom vi egentlig ikke tror, at vi i vores ERP-system har personfølsom data, så kan de ligge der i posteringstekster. For de to kunder, jeg lige nævnte, der har vi disabled muligheden for at se posteringer lige for øjeblikket, mens kunden overvejer, hvad de gør. Jeg kommer lidt mere tilbage til compliance. I de store løsninger, det, der sker med de her standardløsninger eller produktløsninger først, det er, at typisk får man en rapportpakke med, og så får man typisk Power BI, som for rigtig mange af de her er et godt frontend-valg. Man kan lave de ting, man har brug for. I det øjeblik, vi er i en lidt større løsning, så er der grund til at bruge mere tid på at overveje sin frontend.
Det kan handle om compliance. Har vi et sted, hvor vi opsætter sikkerhedsmodeller og kan rapportere på sikkerhedsmodellerne, altså udføre vores kontrol og maks. Hver 6. måned gå ind og sige, nu har jeg faktisk kontrolleret, at tingene ser ud, som de skal. En anden ting kan være den tid, man bruger på at bygge analyserapporter. Der gør det ikke så meget, hvis man laver 5 nye rapporter om året, at det tager lidt længere tid i eksempelvis Power BI. Men hvis man nu har 50 nye analyserapporter og dashboards om året, eller man har 100, man skal vedligeholde, eller man ønsker at reducere antallet ved at lave noget brugerafhængige kriterier og den slags, så kan det give mening at kigge på en anden frontend. Det er for værdiskabelsen af løsninger, og faktisk også for omkostningerne, ret afgørende, at man har valgt den rigtige. Og der er det jo sådan, at Power BI Reporting Services kommer fra Microsoft, der er vi eksperter i. Vi er også forhandlere eksperter i Target. Der findes andre. Der findes Tableau. Der findes Click. Og det der egentlig, hvis man skal sige noget, de har til fælles, så er det, at der er ikke nogen, der er rigtige eller forkerte. De er forskellige. Og derfor er det nødvendigt, at man tager og går igennem en lille checkliste, hvor man for eksempel siger, hvilke kompetencer har vi internt? Er vi overhovedet i stand til at bruge det her værktøj til kanten? Har vi særlige kompetencer i forhold til POC'er, afprøve nye dataområder, hvilke tools kan vi gøre det hurtigt og billigt med, uden vi skal bygge et data warehouse. Der er rigtig mange ting, der indgår i den analyse. Vi har Microsoft-paletten, og vi har Target. Target har vi, fordi at vi får specielt de lidt større kunder, og alle de kunder, som har særlige compliance-behov, eller gerne vil reducere deres tid på udarbejde, der kan det være det rigtige valg for dem, der har de her standardløsninger, der peger vi mere på Power BI. Men vi laver også analyser, hvor vi ind og sammenligner flere produkter, og som jeg sagde før, der er ikke nogen, der er rigtig og forkerte, men de er meget forskellige. Og når man laver en stor investering, det gør man ofte i enterprise, så bør man bruge tid på at undersøge det her. Den anden ting, og det er heldigvis noget, vi lykkes lidt mere med, det er at få folk til at tænke lidt mere i det, der på engelsk hedder adoption. Vi kan godt lide at kalde det ibrugtagning. Bruger, slutbrugerne er i virkeligheden den løsning, vi har lavet. Et eksempel kan være, at vi i mange af vores løsninger med Target, der måler vi på, hvilke analyser folk benytter. Vi måler på deres svartider, og det gør for eksempel, at hvis vi udvider løsningen med et nyt løsningsområde, det kunne være en offentlig kunde, hvor vi laver ISTH, det kunne være en privat kunde, hvor vi for første gang tilføjer Cooper, analyser og rapporter på CRM. Så holder vi øje med, om det bliver brugt, og hvis vi kan se, at det ikke rigtigt bliver taget i brug, så har vi jo formentlig gjort et eller andet forkert. Vi har ikke lavet de analyser, folk har brug for, vi har ikke været gode nok til at fortælle, de er der. Måske skulle vi have uddannet nogle ambassadører. Og jeg var lige ved at sige, at selvom det ikke er en sindssygt stor løsning, så er der lavet en investering, og vi vil gerne holde øje med, at den skaber værdi. Så man bør forholde sig til det her med i brugtagning. En anden ting, som er rigtig klog at tænke, og det er ikke sikkert, at man skal have et roadmap, der ligger udarbejdet og deles, men det er klogt at tænke i roadmap. Det kan jo være, at man siger, jamen vi er en lille organisation, vi kan ikke overkomme at tage både CRM-BI og ERP-BI i gang på en tid, så vi laver det her nu og det andet til efteråret. Det kan også være, at man er en stor organisation, der har mange kilder. Den vi har, der har flest kildeområder, har 14 kildeområder i produktion i deres BI-løsning. Og det har netop været en roadmap approach, hvor man siger, jamen i nogle tilfælde vælger vi faktisk at vente, fordi vi er ved at udskifte kilden, eller vi har egentlig ikke helt styr på vores registreringsrammer og datagenerering. Så laver vi enten en lille BI-løsning til at holde øje med det, eller også venter vi et år, til kilderne er klar. Så roadmap kan gøre, at man bruger sine investeringer rigtigt. Den gør det også meget lettere i ens organisation at skabe tryghed omkring det her, og fortælle dem, at vi har egentlig ikke glemt noget, men planen er den og den, og den er jo begrundet i det og det. Den sidste ting, og det er, nu skriver den godt nok under store løsninger, men det kan sådan set også godt være under de små, det er, at der rører sig rigtig meget omkring mere avancerede statistiske løsninger, machine learning og andre ting. Der vil være rigtig mange, hvor det her ikke er relevant, men der er altså også nogen, hvor vi mener, det er relevant, og hvor man, fordi det er ny teknologi, tænker, at det her det er stort og besværligt, og det behøver det ikke at være. Og det kommer vi lidt tilbage til under vores anbefalinger, men det er rigtig klogt at tænke ind. Nu har jeg valgt at gøre det her. Giver det mig nogle muligheder, jeg har overset? Er det noget, jeg bør prioritere, og hvordan gør jeg i givet fald det? Så sagde jeg alligevel vende tilbage til compliance. Jeg nævnte det her eksempel med posteringstekster, og jeg nævnte det her med, at vi har det altid med de store løsninger. Der er en tendens til, at man overser det i det små. Jeg vil gerne sige omkring de små løsninger, det er jo ikke en kæmpe, kæmpe rapport. Men man bliver altså ikke vurderet særlig godt af datatilsynet, hvis ikke man har forholdt sig til ting. Og for at give et eksempel på det, hvis man kigger ned fra nederst til højre, så har jeg lige skrevet, hvad er sigtelser? Både domsfældelser, men også de sager, der kører i retten lige nu i EU og i Danmark. Hvor afviger det? Det gør de ret markant. I EU, der er det lovgrundlag, der er helt styrende for de sager, de sigtelser, der finder sted.
I Danmark er det opbevaringsbegrænsning. De tre største dommer og sigtelser i Danmark, som alle sammen har en bøde på over 1 million kroner, det er opbevaringsbegrænsning. Altså det, at man ikke har forholdt sig til, hvordan man sørger for at fjerne data, når man ikke længere er berettiget til at opbevare dem. Det er taxaselskaber, det er ID Design, som er en møbelkæde, som i det sidste tilfælde, og det er et godt eksempel, der valgte man at lade en tidligere ERP-løsning køre videre i en periode, uden man havde sagt noget om, hvordan man ville slette data. Så problemet, det man blev sigtet for, var ikke, at man ikke havde lavet en teknisk løsning, det var, at man ikke havde forholdt sig til det. Og det er det, der er pointen her. Altså, man skal forholde sig til, om man har personfølsom data eller andre følsomme data i sin løsning, om man skal skrive det ned. Og hvis man har en kompliceret problemstilling, så er man også nødt til at bruge mere tid på det. Men den her med, at enten er det stort, eller også er ligegyldigt, den skal vi væk fra. Vi skal omkring det her i alle de løsninger, vi laver. Jeg nævnte, at vi havde de her BI boosters. Den vil jeg ikke bruge lang tid på. Jeg vil bare nævne, at vi har kunder, som siger, at vi har egentlig godt styr på det her. Men lige præcis her har vi videns- eller procesmæssigt, ofte er det proces, et hul i osten. Vi er lidt i tvivl om, hvordan vi kommer videre. Vi er nok en enterprise-kunde, men omkring platformarkitektur, vi har de og de systemer, noget på Oracle, noget på Microsoft-teknologi, noget i SAP. Hvad gør vi egentlig for, at det hænger sammen? Det kan også være, at man netop har de her mere avancerede ønsker i forhold til machine learning og andre ting. Hvad skal vi så tænke ind i vores platformarkitektur fra starten? Tilsvarende kan vi have det på forretning. Det er netop nogle af de her kunder, som siger, at vi vil egentlig godt udfordre os på, om vi ser hele potentialet, og vi vil egentlig gerne have noget sparring og rådgivning omkring for eksempel sikkerhed, omkring frontends og ibrugtagning. Og det her BI Booster, det er et koncept, hvor vi har et forberedelsesmøde, 2,5 times workshop med kunden, og så laver vi en skriftlig afrapportering, hvor vi opsummerer vores findings og vores anbefalinger og next step. Vi bruger cirka 20 timer, og det koster jo 10.000. Og nu nævner jeg dem ikke her, fordi det er et salgsmøde, men det er bare for at sige, at der er en del, der har efterspurgt de her. De siger, at vi har egentlig styr på vores strategiproces, men vi har de her huller i osten. Der er forholdsvis mange ting, man kan dele i forhold til en BI-strategi, og indholdsfortegnelsen i en BI-strategi kan være rigtig lang. For at dele vores væsentligste erfaringer, så har vi opsummeret de her 6 gode råd. Først og fremmest, få lavet den her tekniske scoping. Find ud af, hvad dit behov er om 2 eller 3 år. Lad være med at tænke 8 eller 10 år. Det kan man ikke. Altså teknologi og forretning ændrer sig simpelthen for hurtigt, og det gælder i øvrigt, uanset om man er offentlig eller privat. Men lav en teknisk scoping, der strækker sig nogle år frem. Tænk i de her roadmaps, både for jeres egen skyld, for overblik over økonomien, men også for jeres brugere, så jeg vil lige sige kunders skyld, så man kan skabe den her tryghed og det her overblik, som nogle gange mangler, og få lavet den rigtige forventningsafstemning. Og det næste, formulerer din forretningsmål. Det er lavpraktisk. Vi kan bare se, at der er nogen, der forpasser nogle muligheder, fordi man ikke får taget den her diskussion. Overvej alle anmeldelsesmuligheder. Jamen, der er meget ny teknologi, og de ting, som for 5-10 år siden måske havde kostet 1 million at lave, der findes måske standardkomponenter, vi kan bruge til machine learning eller data mining eller andre ting. Churn analysis, altså den her med, at man tager på kundelej, som simpelthen ikke var der dengang. Og det betyder, at når man nu går i gang her, så brug lige den ekstra tid på at gennemgå og se, om vi har fået det hele med. Respekter og monitorer brugerne, men respektere, der mener vi, gør jeg klart, hvad behov og kompetencer er i det her. Så I får ramt den rigtige, får ramt de rigtige frontend tools, får dem til at bruge tingene og monitorere dem. Fordi det kan godt være, at vi synes, vi har gjort alting rigtigt, alligevel kan der være noget, der ikke bliver brugt. Og så er der den, vi nævnte lige før, prioritere compliance. Det er aldrig så simpelt, at man kan være ligeglad. Vi er nødt til at have den med, og det er både for jeres og vores skyld, fordi vi kan begge to komme galt af veje her, hvis ikke der er styr på det. Jeg tror, jeg stort set har brugt min tid.